Jamen, så er vi på en færge, fordi vi har besluttet at gå ned og se prædikestolen. Ja. Eller ude på prædikestolen. Vi skal jo vandre derude. Ja, og vi har valgt at bare give den gas og så køre. Fordi at i morgen... Der skulle det også blive godt vejr. Der skulle det blive rimeligt vejr, men lørdag skulle det blive Nordkap-vejr. Og det har det bare været hver eneste gang, vi er kommet til et eller andet, vi vil se, så har det været tog. Så nu har vi hængt i og kørt en flok kilometer for at håbe på, at det er rigtigt med, hvad vejrudsigten siger. Ja, hvad de har lovet os, og det har vi på smalle veje med hjertet i halsen, for mit vedkommende i hvert fald. Ikke for dig, men... Ja. Men også for lige, jeg tror, at det ikke den 5. færge, vi sejler med, ikke i dag, men i det hele. Ja, det tænker jeg da. Ja. Så nu er vi budt velkommen. Ja, det må vi heller lige høre. Men så ved I, hvor vi er på vej hen. Ja. Vi er her klokken 8 om morgenen. Og der er allerede fyldt helt godt op, kan I se. Og det er på P2. Jeg tror, de fylder P2 først, inden de tager P1. Så er vi på vandring til prædikestolen. Ja, og vi er godt på vej. Det er vi, og det er meget ufremkommeligt. Ja. Men det skulle det jo være hele vejen. Det er ikke som skoleskolen. Nej. Nej. Men vi har lavet en strategi. Ja. Og den er vi faktisk rigtig, rigtig glade for. Det er vi. Fordi vi kørte herop 7:15 til morgen. Ja. Og de åbner klokken 8. Og der var allerede masser af biler, og det væltede ind med biler. Vi fik en parkeringsplads. Ja. Og nu er vi her og klar til at gå derud. Ja. Så, vi er på vej sammen med 1000 andre. Ja. Ja, sådan er det jo, alle vil jo se det, og det er der jo ikke noget at sige til. Og vi er også lidt bekymret omkring, om der skulle være tog derude, men det skulle være den bedste dag at gå herude på det i dag. Ja. For ellers har de løbet regnvejr langt frem ude i. Det har de, ja. Så derfor satsede vi. Så nu er vi her. Jeg kan lige prøve at lige vise jer lidt her. Der er lidt udsigt deroppe, som vi skal op og have. Og så kommer vi dernede fra. Så ja, det kan man nok ikke lige se. Men vi prøver lige at gå op og se udsigt. Som Jette siger, I skal have udsigt, og det får I. Ja, vi er jo ikke nået så langt. Det er vi ikke. Nej, det er vi ikke. Men det vi ser dernede, det er P1. Så vi holder om på P2, jeg tror det er tættere. Det er sådan nogle sten her, der er lagt ud, vi går på. Meget af det. Men så skal vi ikke træde pløren. Ja. Ja, jeg puster. Næh. Ja, vi puster. Men vi kommer dernede fra. Og det er ikke lidt fremkommeligt, som der er blevet sagt. Men vi holder lige en pause, så hjertet kan nå at følge med. Så er vi kommet ud på en vandrevenlig sti. Og jeg vil lige sige, når I er på vej herop, og I synes det er slemt, tag det roligt, det bliver slemmere. Ja, det gør det altså. Men, så det kan godt være, at jeg puster, men det er fordi, jeg er fed. Ja, det må du så gøre noget ved senere. Det gør jeg også nu jo. Ja. Prøv lige at dreje rundt. Det er lidt hyggeligt, synes jeg. Nu er det hyggeligt. Ja. Det andet, det er rigtigt, som der bliver sagt, det er lidt hårdt. Ja. Men vi er heller ikke fremme endnu, vi har jo gået 2 kilometer, så der er 2 igen. Vi tager endnu en stigning deroppe af. Det er varmt. Ja, det er det. Det er godt, vi ikke har mere tøj på, end vi har. Ja. You know I saw it. Your words like little knives. Part of me thought. Vi er nået toppen. Ja, det er lidt tungt endnu, men det er det her let, og vi skal nok få gode billeder. Ja. En tur. Alle. Der er masser af mennesker her, men sikkert en vej heroppe. Ja, det var helt vildt. Fuldstændig lige så meget den, altså. Den var flot, men det var også anstrengende. Ja. Og den bliver lige så anstrengende tilbage, for det går både op og ned på hele turen. Jamen, fantastisk. Høje trin også ind imellem. Ja. Godt mærke, det hele syre til.
Men nu er vi her. Det er vi. Så jeg vender lige mod lyset her, så kan I se en masse mennesker, der står i kø for at komme ud og få taget billedet. Men der skal jeg ikke ud. Der har vi lige Jette. Bangebuksen. Og mig også. Jeg skal ikke for langt ud her. Men folk ligger på maven og sådan noget der. Men det er super noget. Du skal ikke længere ud nu. Lige herinde. Ja, vi kan se, at vi står her. Men folk har ikke fået klatring nok. Så nogen har energien til, at de sætter det op og kigger ud. Jeg synes, der er langt nok ned herfra. Ja. Masser af mennesker. Vi kan se togen letter derude, Vi kan se togen letter. Jeg tror, vi skal finde os et sted at få noget at drikke. Ja. Jeg filmer lige det der foto, det bliver taget. Lige ude over. Ja, vi er ski bange, mand. Pissebange. Alt det er overmodigt. Men det er alle de der overmodige, der står ude. Ja, se der, hvor jeg er ved at falde bagover her. Men det er de er simpelthen inde, og folk de er fuldstændig åndssvage oven i hovedet. Stiller sig helt ud til kanten. En af de her små smalle passager. Der er altså ikke ret bredt her. Og ja, kommer der lige en del forbi her, men det er sindssygt. Der er ikke meget plads. Det er passagen. Vi læste et sted, at der skulle kun være en, der er død her på Prædikestolen. Det var en spanioler i 2013, der faldt ned. Men ellers så har alle våghalsene været heldige. Nu er det selvfølgelig lidt diesel her. Men den letter vel. Jeg er ikke højdeskræk, men det her, det bryder jeg mig ikke om. Det kan jeg lige så godt sige. Ja, der er rendt i forvejen. Billederne kan godt blive lidt rystet, fordi det går over stok og sten. Men dejligt lige med lidt udsigt. Vi er på vej ned her igen. Ja. Og vi har masser af strøm på kameraet, så vi tager en del billeder på vejen ned. Det gør vi. Og filmer så meget vi kan. Men det går over stok og sten, så det bliver sådan lidt du. Ja, sådan er det jo. Ja. Det er jo vejen. Det er vejen. Men vi kommer deroppe fra. Der er vel 100 meter derop til herfra. Ja. Har vi lige igen en af de her brede gennemgangs
luftniveau. Tænk sig, der går flere tusind mennesker igennem her. Men det var sjovt lige at være heroppe og prøve det. Og lige få brugt lidt muskler. Nu har vi jo kørt temmelig meget. Det er ikke de helt store vandringer, vi har været på. Kommer der lige sådan en snigende passage der igen, altså det ja, gud går det ned. Men så tror jeg heller ikke, at der er flere af de smalle på vejen nedad, så nu kan vi tage det stille og roligt. Der er jo også en god udsigt her. Det bliver nogle hårde strabasser tilbage, i hvert fald for mit vedkommende. Jeg er ikke så god til at gå ned, som jeg er til at gå op. Nej, men der er også mange steder, hvor det er højt, og det er højt trin, vi skal op af. Ja. Temmelig højt trin. Det er det. Og så mine små kort ben og min store tyk mave, de er næsten ikke til at komme op. Vi syger lidt, men... Men ved I hvad? Vi gjorde det. Ja, vi gjorde det. Og det er bare at klø på. Ja. Hvis vi kan, så kan alle. Ja, lige nøjagtigt. Ja. Men vi kom hurtigt ned derfra, men det er jo vores nervøsitet. Ja. Ja. Der kommer lige en helikopter. Skal vi have lidt sightseeing? Vi ved det ikke. Men vi er på vej. Den vej. Det er en af de her broer, der er lavet. Jeg kan ikke forstå, hvorfor de laver sikkerhedsnet her. Det gjorde de ellers ikke et andet sted. Men jeg er glad for det. Så kæderne derovre, der er en masse hængelås på. Så det er nok folk, der har været her mere end en gang, eller fået at vide, at de kunne sætte lås på heroppe. Jeg kan lige se Jette går det over på broen. Når vi nu står heroppe, så viser jeg lige det der. Det er det der, der er så sindssygt. Hvis man rusher ned. Jeg kan ikke have det i min næve. Som I ser, så er der heldigvis også nogle flade steder. Selvom det går opad, så er det meget det med sten her. Hvad siger du, Jette? Jo, det er det. Ja, heldigvis. Så kan vi få et pusterum indimellem, ikke? Ja, vi kommer til noget af det stejl lige om lidt. Det kan godt blive en lang video, hvis jeg skal optage hele vejen. Men jeg synes, der er lige en pause. Jeg tror, der er kommet 10 busser ind. Det er slet ikke stenene og vejene, der er problemet nu. Det er mennesker. Lige her, der er ikke nogen mennesker, det ved jeg godt. Men jeg tror, der er kommet 10 busser ind. Så var det meget godt, vi var så tidligt deroppe. Det har vi så også hørt som anbefaling, at vi skulle helst gå derop tidligt. Så der var vi heldige. Det var noget af det her, jeg mente. Det er næsten ikke til, men vi prøver. Jeg udnytter lige pausen her med at lige filme lidt. Der bliver naturligvis stoppet op og taget billeder, ligesom jeg gør her. Så, nu bliver jeg sgu indhentet. Vi sætter lige her på stenen og får os lidt mad på vejen ned. Vi er halvvejs ned nu. Jeg lige løbet lidt i forvejen. Kan vi lige tage Jette her? I fuld 80 spring ned. Ja. Men vi følger bussen. Stimen. Jeg vil lige sige, at det er den vej deroppe, der var den værste. Men den er også hård at komme ned af. Der er altså mennesketomt lige her. Jeg skulle tro, vi går den forkerte vej. Her der er der virkelig kønt. Ja. Det så vi jo så ikke på vejen herop. Der gik vi med ryggen til jo. Ja. Så nyder vi det jo nu jo. Ja, det gør vi. Ja. Men vi er på vej ned. Jeg tror, vi skal den vej derop. Så er vi tilbage
ved det første udkigspunkt heroppe nede på bussen. Jeg kan tælle, der er 15 busser. Og parkeringspladsen er ikke helt fyldt op der, men det er den nede på toeren. Og i sådan åndedrag vil jeg sige, jeg tror, der er lige langt, om du skal gå fra P1 eller P2. Det er bare lige så I er klar over. Jeg er inde på toilettet her, som ligger her ved P2. Og skal ned og finde vores vogn. Den har vi fundet, men skal vi have et bad? Det ligger helt 100. I den grad. Ja, det gør det. Ja, så står vi herude i Øgemarken. Det gør vi. Vi kørte fra Prædikestolen af. Ja, ved 2-tiden. Ja. Og så holdt vi lidt længere og ventede på en færge jo. Det største problem, vi lige havde, det var, at vores toilettank, den skulle tømmes. Og vores spildvandstank, det har vi ikke fået tømt, inden vi kom på pladsen dernede ved Prædikestolen. Desværre. Så ellers så var vi blevet dernede, men vi var nødt til at køre for ud og for at få det tømt. Ja. Og så har vi så bare kørt. Men nu holder vi her ved siden af vandet, ganske dejligt, fornuftigt sted. Ja. Og Astien, som vi skulle have haft på Nordkap. den skulle vi have haft på Nordkap. Ja. Men da vi ikke Det var jo rigtig... toget, og vi følte jo ikke rigtigt for Nej. det deroppe i den tog her. Vi følte ikke, vi havde set noget, og så synes vi ikke, nej. Men nu er det nu. Nu har vi været på Prædikestolen, og sikke en tur. Nu er det nu, og nu skyder jeg den lige den Ja, vej. skyd for godt. Sådan. Og så også, så vil jeg også, så kan jeg lige gå hen og samle den op. ja, så vil jeg også lige nævne, at sikke en vej, det har været hertil over bjerge. Vi kører på FV 450. Op på bjerge. Ja, Ned af bjerge. Fortryder lidt virkelig at tog den lidt større vej, og så kørt over Christiansand og den vej. Men ja. nu er vi her, og så er Det har været flot. Det har virkelig været flot, men det tager bare lang tid, og det er lidt nervepirrende for mig, fordi at det er kun envejsspor, der er. Ja. Så kommer der modkørende, så skal man hen og finde en Afvigerplads. ja, Vi er nødt til at trække ind nu, der er myg. Der er myg. Jeg skal ind og have mygspray på. ja. Ja, men jeg vil da lige vise søen her, vi holder ved. Det er udmærket. Og så går der frit her. Der kommer hele tiden også, som vi selvfølgelig skal sænke farten. Sådan er det jo. Jeg skal lige have samlet mine propper. Ja, samle lige op, du. Ellers så får jeg en prop. Yeah! Wow! Jamen, skål for en god dag. Skål for en god dag. Fantastisk. Det var dejligt. Det var det. Det skal I prøve. Men kør over Christiansand. Ja. Ja, det var god. Det smager godt. Det var lige, hvad vi trængte til. Det var det. Det er dejligt. Så nu vil vi bare slappe af, og så må vi jo så køre videre i morgen, jo. Og se, om der er flere bjerge, vi skal bestige. ja, Ej. Du har slæbt myg med en, mand. jeg er klædt. Jamen, kan I have en god aften? Ja, rigtig god aften.